Ja, så er vi sørme taget til København, og vi står her på Kongens Nytorv, fordi vi skal have fat i nogle mennesker, som helt normale danske borgere, som vi kan interviewe om Brexit. Så lad os komme i gang. Ja, så har vi sørme fundet nogen, der er villige til at stå op til interview. Og mit første spørgsmål til jer er, ved I, hvad EU er? Ja da. Ja, det ved jeg. Hvis jeg skal være helt ærlig, så nej. Internationale samarbejde, jeg vil sige nationerne imellem, ikke? Altså selvfølgelig startede det med Kul- og Stålunionen for længere tilbage i siden, ikke? Men nu har det selvfølgelig udviklet sig til også det sociale og politiske og sådan, ja. Det står for et meget kraftigt politisk og handelsmæssigt samarbejde. Det er en sammenslutning af efterhånden 27 lande, som har fælles samhandel, fælles, stort set pengepolitik, fri person over grænserne. Ja. Jeg synes nej, min mand siger ja. Okay, super. Ja, men hvorfor gavner det ikke Danmark? Jamen, jeg synes ikke, de skal bestemme, hvem vi skal sende børnepenge til, og jeg holder lidt med England lige nu. Ja. Ja, det synes jeg helt klart. At, så får vi ligesom lavet fælles handler og fælles lov, de gælder for de fleste lande, som også kan gavne Danmark. Og mener du, at regeringen burde kalde til folkeafstemning, om vi burde sige ja eller nej til EU for at Nej. få... Jeg er jo demokrat, så ja. Det synes jeg, ja. Ja. Fordi vi fulgte i sin tid England for at komme ind, og nu er de på vej ud, så det må vi også gøre. Ja. Nej, det mener jeg ikke. Nej, hvorfor ikke? Fordi det mener jeg er en for stor beslutning til en folkeafstemning, hvilket kan være så måske lidt modsætningsfyldt, når man går ind for demokrati. Men vi har jo et repræsentativt demokrati, hvor vi har valgt vores politikere, og jeg mener, at det er dem, der skal træffe den beslutning. Ja. Men hvis det så blev kaldt til folkeafstemning, er du så overbevist om, at danskerne ville sige ja til at blive i EU, eller nej til at blive i EU? Det tror jeg godt kunne blive lidt et close call, faktisk. Ja. Ja. Super. Det synes jeg. Jeg synes altid generelt, at der skal være flere folkeafstemninger. Ja. Og hvis der kom en folkeafstemning, så vil I stemme? Det ved jeg ikke endnu. Jeg tror, jeg vil gå ind og undersøge meget mere om det, fordi jeg ved ikke nok til det. Det tror jeg, der er mange, der ikke gør. På stående fod nok ja, på grund af samarbejdet nok. Yes. Jamen, tak for det. Ja. Og så, hvis der så blev kaldt til folkeafstemning om ja eller nej til EU, hvad vil du så stemme? Jeg stemmer ikke, jeg gider ikke. Nå, det er også. Men så, hvis der kom en folkeafstemning, så vil du stemme nej til at blive i EU? Ja, det vil jeg. Ja, selvom min mand stemmer ja. Yes. Han synes, det er en god ting for Danmark. Ja. Ja. Jamen, tak for det. Velbekomme.